Kære OB-fans, vi vil gerne give vores drenge en oplevelse, som de ikke lige er vant til, og som de formentlig aldrig glemmer. Derudover så har vi en rigtig sejrsvandt og succesrige U13-drenge her i klubben, og dem vil vi gerne give en ekstra udfordring ved at tilføre kampen mod Brøndby på søndag lidt ekstra nerve. Når det er sagt, så håber vi også, at I kan hjælpe os på vej mod sejren, og tilsammen håber vi, at det kan trække en masse mennesker i Ådalen på søndag. Hej OB-fans. På søndag tager vi i Ådalen imod Brøndby IF i U13-14-15. Det vil være ungdomsfodbold på højeste niveau, og vi vil være topmotiveret for at vise, hvad vi kan, og for at slå Brøndby. Vi håber at se rigtig mange af jer i Ådalen, så vi sammen kan vise, at OB er mere end et Superliga-hold. Vi ved alle sammen, at der er ikke mange klubber, der er sjovere at slå end Brøndby IF. Og på søndag spiller vi godt nok ikke om 3 point, fordi vi stadig har træningskampe i kalenderen. Men til gengæld så har vi 3 kampe, hvor vi går benhårdt efter 3 sejre. Så vi håber, at der er rigtig mange, der vil komme og være med til at fejre de sejre med drengene, når vi spiller hernede i Ådalen. Så vi sammen kan vise, at OB er mere end et Superliga-hold.